Vild med dans. Siger det dig noget, Jesper? Har du set Vild med dans? Ja. Bryder du dig om det? Den. Jeg ved sgu ikke, hvor mange. Har du set, hvem der skal være med i år 2022? Jeg ved ikke, hvem der skal være med i år. Så du har ikke set det? Nej. Nej. Hvad kan du bedst lide at se? Vild med dans, X-Factor eller Robinson på TV3? Det ved jeg ikke. Ser du nogen af dem? Jamen, jeg ved ikke, hvem der er. Robinson? Ja, det kan du godt være. Har du set Robinson? Ja. Har du set X-Factor, kan du godt lide. Det er meget sjovt. Ja, det kan du godt være. Men Vild med dans. Altså, personligt, så synes jeg, i de første 10 år har jeg ikke set Vild med dans. Og når folk skulle sidde og se det, så jeg iPad'en eller noget, ikke? Men så lige pludselig, så hørte jeg jo, at der var fantastisk godt musik med. Altså et rigtigt orkester og det her, ikke? Og det lød jo skide godt, så derfor der fulgte jeg med fordi jeg synes musikken var god. Godt orkester. Ja. Men Vild med dans er, de er jo ude nu, kommet ud af busken, kan man sige. Dem, der skal være med, det kan du se på Instagram. Ja. Ja, du kan sikkert også godt se det andre steder, Jesper. Ja. Så er spørgsmålet bare, hvornår starter det? Har du en idé om det, Jesper? Det ved jeg sgu ikke, hvornår det kommer. Det starter nok her i september måned, ja, det er vi det, vi er i, vi er i nu, ikke? Nej. Og det er ikke lørdag i dag, Jesper. Nej, ja. Det skrev du jo til mig. Jo, det er lørdag i dag. Nej, Jesper. Det er lørdag i dag. Nej, det er søndag, Jesper. Nu må du ikke forvirre det hele.